Hej igen. Vi skal videre med vores pizza-app med tepotter og planeter og det hele. Og denne gang skal vi se på, hvordan man gemmer den bestilling, som kunden har lavet, også når kunden er gået ud af appen og har lukket sin telefon ned. For at gøre det, så er man nødt til at lave en tabel, hvor vi gemmer den her ordre, ligesom vi lavede en tabel, hvor vi kunne gemme kunderne. Så lad os gøre det. Vi skal have en tabel, der hedder ordre. Og i den tabel, der skal vi jo gemme de nødvendige ting. Og den første ting, vi skal gemme, det er kunden. For mens pizzaerne, de kan bestilles af mange kunder, og hver kunde kan bestille mange pizzaer, ja, så er det anderledes med ordrene her. Kunder og pizzaer har en mange-til-mange relation. Men en ordre, den har kun én kunde. Hver kunde kan lave mange ordre, men hver af de ordre har en og kun én kunde. Så vi kan skrive et kunde-ID her, som vi kan bruge til at finde den kunde. Det, der kommer til at stå her, er kundens kundenummer. Og kundenummeret er jo den primære nøgle til kundetabellen. Når det står her, så kalder man det en fremmed nøgle, fordi det er en nøgle til en fremmed tabel, men vi kan på en entydig måde knytte kunden og ordren sammen på den her måde. Den anden ting, vi skal gemme, det er det, som kunden faktisk har bestilt. Og kundens bestilling, den ligger jo i den liste, som hedder en kurv. Lad os prøve at se, om ikke vi kan gemme den kurv og bruge det i første omgang. Vi vil også gerne have en side, hvor vi kan skrive til kunden, at ordren er registreret, og tak for det. Og sådan en side har jeg lavet her. Jeg vil ikke vise hvordan, men jeg har brugt den skabelon, som vi også brugte til at lave den side, hvor kunden indtaster sine oplysninger. Og jeg har gemt de ting, jeg skal bruge. Jeg har gemt et tekstfelt, som hedder tekstordre, og jeg har gemt en grøn knap, som er der, hvor vi trykker afslut og accepterer det. Og så er der ellers nogle labels og sådan noget. Lad os gå ind i koden, som er det nye her. Vi skal faktisk gøre noget, der ligner dette her meget. Fordi her, der skaber vi jo en ny post i kundetabellen, hvis vores kunde ikke findes. Så laver vi et objekt med kundedata. Vi fylder de ting, som kunden har skrevet ind. Og så fylder vi det objekt ind i tabellen kunder, og så skriver vi til os selv, at nu er det gået godt. Det er i meget høj grad det samme, der skal ske her. Og det kan ske to steder. Det kan ske enten her, når vi har lavet en ny kunde, men det kunne jo også godt ske heroppe, hvis kunden allerede fandtes. Hans ordre skal jo lægges alligevel. Så vi skal kalde en funktion, der hedder opret ordre, og vi skal kunne kalde den fra begge steder. Det er ikke nok at have den stående det ene sted. Lad os gøre det. Opret ordre. Hernede. Opret ordre. Og så skal vi have defineret, hvordan skal den funktion se ud. Det ligner også noget, vi har gjort før. Opret ordre. Og ja, vi skal jo gøre noget, der ligner dette her meget. Så lad os gøre det. Vi skal have en funktion, der hedder create record, og den record, eller den tabel, det skal ske i, det er her. Den funktion skal have et objekt her, som sikkert skal hedde ordredata, ligesom det hed kundedata heroppe. Og det objekt skal vi have
oprettet, ligesom vi gjorde før. Vi skal have det erklæret med en var ordredata side, og ligesom før, så skal vi have fat i de her 2 krøllede parenteser. Og så skal vi have lagt nogle data ind i det. Vi skal have lagt, vi skal ind i ordredata. Og den første ting, vi skal lægge ind, det var vores kunde-ID. Hvad er egentlig kunde-ID'et? Jo, det er jo bare det her kundenummer. Og kundenummeret, det husker appen, fordi at det har vi erklæret oppe i toppen her. Så det kan vi bruge. Og vi har sat det enten fordi vi fandt kunden i vores liste, eller fordi vi oprettede kunden som en ny kunde. Kundenummer. Kunde med nummer, det skulle det ikke hedde. Og det andet vi skal have, det er jo så kurven. Vi kaldte den kurv inde i tabellen. Og så skriver vi den kurv, som vi laver hver gang vi trykker på bestil en pizza, så bliver nummeret lagt ned i den her liste, der hedder kurv. Der er lige det problem, at en liste kan man ikke have inde i de her data. Man kan have tekst, eller man kan have tal. Man kan ikke have en liste, så vi er nødt til at lave listen om til tekst. Og det gør man med en funktion, som bare hedder toString, og som gør lige præcis det, laver det til en string, en tekst, sådan så at databaser kan håndtere det. Vi vil også gerne have, når nu vi har oprettet den her, ligesom heroppe i kunden, så vil vi gerne have at vide, at nu er der oprettet en ny ordre, og at den har et ordrenummer. Og det ordrenummer, ja, det er jo ligesom heroppe, hvor vi fandt kundenummeret som nummeret på den post i kundetabellen, som vi lige har skabt. Så her kan vi skrive nummeret på den post, den record, vi lige har skabt i ordretabellen, record.id. Det er altså ordrenummeret. Og så er vi jo sådan set færdige. Nu bliver ordren oprettet. Vi skal også lige have den vist herover. Og det har vi jo også prøvet før, det her med at skifte side og vise bestillingen og sådan noget. Så lad os lave en ny funktion, der hedder vis ordre, fordi der skal vises mange ting her. Eller det kommer der i hvert fald til. Og vi tager denne her version af funktionskaldet, fordi vis ordre, noget af det vi gerne vil vise, det er jo ordrenummeret. Og det har vi ikke gemt på samme måde, som vi gemmer kundenummeret, så det må vi hellere sende med over, og det gør man på denne her måde. Der står et sæt parenteser her, og ligesom der står record her, så kan vi sende en parameter med. Vi kan sende den værdi med herover. Det er det, som er ordrenummeret. Det vil så også sige, at vi skal vælge denne her slags klods til at definere vores funktion i. Vis ordre, og her skriver vi så ordrenummer. Det er fordi, her hvor vi kalder funktionen, der sætter vi et tal ind, men her ved vi, at det vi gerne vil bruge det til, det er
det tal, der kommer der, det er vores ordrenummer. Det, som vi skal have gjort, det er, at vi skal have vist denne her ordreside. Vi skal have, det vil sige, at vi skal skifte til den. Det gør man ved Set Screen og ordreside. Så skal vi have lavet en tekst, som vi kan vise inde i det felt, der hedder tekstordre. Til sidst, så skal vi jo så vise den tekst inde i det her tekstordrefelt der. Og det vi skal vise, det plejer vi at lave som en tekst, altså en variabel, som vi laver til lejligheden. Lad os skynde os at gøre det. Tekst lige med ingenting til en start. Og så skriver vi det samme, som vi plejer. Tekst lige med tekst plus de ting, vi gerne vil have med. Dit ordrenummer er anførselstegn plus ordrenummer. Så skal vi sørge gøre det igen. Tekst lige med tekst plus, og så vil vi gerne have sådan et linjeskift. Lad os tage 2. Og så vil vi også gerne have skrevet op, hvad er dit kundenummer er plus kundenummer. Det kan vi jo huske. Ordrenummeret har vi fået herfra, da vi kaldte funktionen, og kundenummeret, det har vi gemt tidligere. Lad os se, om det kører. Her, vis menu, bestil en pizza, bestil 2 dyrepizzaer. Se hernede, så står kurven der. Vis kurv, betal. Mit navn er Erik, jeg bor her. Mit nummer er 1, 2, 3, 4. Videre til betaling. Mit ordrenummer er, mit kundenummer er, fordi jeg fandtes allerede. Lad os prøve at kigge i data. Her er ordren til kunde nummer 1. Ordre nummer 1, det er det, der står herovre. Fordi at kunden, det er mig, jeg har kunde nummer 1. Så langt, så godt. Tak for nu.